Vinder. Står de helt nede ved at spawn? Ja. Nå, jeg ser nogen derude til højre ude i skoven. Nej, det er også bånd. Det er også bånd. Og han står lige oppe af... Også nede i skoven. Ja. Kontant, hvad hedder det? Cirkusvognen, venstre side, Kenneth. Jeg går lige forbi. Ja, tak. Der er også en inde i campingvognen bagerst. Og han... han er... Jeg tror, han nede bag bilen, bag den røde. Venstre, venstre! Ah, der er vådt der. Jeg tror, jeg fik ham. Er I begge to døde nu? I er døde den. En bag campingvognen, højre side. Charles bag campingvognen. To nede. Tak. En tilbage. Lige vinduet i højre campingvogn. Ja, jeg kan ikke pigge lige her nu. Okay. Der er noget bag campingvognen. Ja, der er to nede ved campingvognen, en bag vinduet. Bag vinduet? Bag vinduet. Der er tre i alt. Okay. To nede ind i vinduet. Hun går lige... Det er måske lige lidt hurtigt nok. Nå, Kenneth er død her om bag os. Hop. Godt skud! 7, 8, 9, 10. Tak. Jeg blev skudt af en derovre, jeg tror også han døde. Ja. Død mig, godt skud. Kan du tælle ham, ja? Super. Kæft. Aha, derovre. Fuck. De er bag begge campingvogn. Yes, de sidder mange der.
Med bånd i dørs, spawn! Tak, Fred. Tak. Hold kæft, den underhopper, mand. Jeg vil tælle til. Jeg føler, at Skal vi dobbelt-team ham? 8, 9, 10. Ej! Var det lige en quiz, som vi havde der? Åh, ja. Frækt.